Den skal I glæde jer til. Det er noget, jeg har købt til min kæreste. Det har ikke noget med køkkenet at gøre. Men det, jeg håber, det bliver en lifesaver, det her. Den gemmer vi lige på hylden her til bagefter den her store en. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en video, jeg har glædet mig sindssygt meget til. Og det er en video, jeg har lavet i et år. Jeg overvejede at købe de her ting sidste år i januar. Men der skulle jeg så ud og rejse i 2 måneder i februar, marts, april. Så derfor vil det være sådan lidt underligt. Så derfor bestilte jeg de her ting her for lang tid siden. Jeg fik dem før december. Jeg har bare ikke haft tid til at lave det, fordi at december måned har været i presset med noget andet. Men som I nok kan se på titlen eller billedet, så kan I jo se, at det er en wish haul. Og jeg har glædet mig så meget til det her. Jeg har fået 15 pakker ind ad døren, og jeg er ret sikker på, at jeg bestilte 14. Så det undrer mig en lille smule. Jeg er begyndt at handle en del på eBay, hvor der også skal komme nogle hauls, hvis I kan lide den her. Dog kan jeg se, at Wish faktisk er lidt dyrere end eBay. Så jeg vil nok anbefale at bruge eBay fremadrettet. Men nu har jeg jo købt det, og jeg fandt først ud af det bagefter. Jeg deler den her video op i 2. Jeg har prøvet at købe nogle ret brugbare ting. Jeg har ikke bare købt briller. Jeg har virkelig købt noget, jeg gerne selv vil bruge. Noget, der kan bruges til noget. Og jeg har prøvet at holde det ind på et tema, der hedder køkken gadgets. Dog har jeg lige... Der er lige kommet en enkelt ting ind imellem, som ikke helt hører til køkkenet, men det var fordi jeg tænkte, det må jeg bare eje-agtigt. Jeg har en kæmpe pose her med LURT. Skal vi ikke bare starte fra den ende af? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er. Nogle ting kan jeg godt mærke. Der er lige 2 ting, jeg ved, hvad er. Der var faktisk en ting, jeg gerne vil have åbnet, som jeg bare lige har smidt ned i, som jeg ikke kan finde nu. Vi starter med den her. Det er jo selvfølgelig lang tid siden, jeg har bestilt dem. Så lad os se. Og jeg skriver hernede i modsatte side af vandmærket, der skriver jeg, hvad prisen er. Oh yeah! I know what this stuff is. Igen, vi er i køkkentemaet. Det her, det er simpelthen genialt. Jeg har prøvet at finde nogle geniale ting, og jeg vil næsten med mig, at alle de her ting, jeg har fundet, kan man også få på eBay. Den her er simpelthen, jamen det viser jeg jo, men det er smart, fordi så holder du enten en kartoffel eller en tomat fast, og så kan du skære ned i rillerne. Genialt. Jeg synes, den er så smart. Jeg prøvede at tage den i sort, fordi så ligner det altså ikke sådan noget kina-pis. Næste ting, og de kommer jo sådan, de er jo ikke bare kommet 15 ting på én gang ind i postkassen. De kommer jo løbende. Hvad? Nå ja, jeg tror det her, det var en... Var det en melonskære? Jo, jeg tror det er en vandmelonskære. Se den her sabelting, så mener jeg, at man tog den. Altså det her, det ligner heller ikke noget på Wish, fordi jeg har taget den i sølv. Og så tager man, og så skærer man ned i en vandmelon, tror jeg. Og så ja. Så tror jeg, man fik en slice ud af det. Men jeg mener, man gjorde sådan her. Det kan godt være, at jeg gælder fuldstændig forkert. Det skulle da smart, hva'? Men jeg synes, den ser lidt mere avanceret ud til, hvis det bare skulle være det. Pakke nummer 3. Hvad fanden var det her? Jeg har jo tænkt noget med det. Den er blevet helt båret. Men hvad fanden har jeg tænkt med den her? Det er jo en mini-si. Måske har jeg troet, den var større, end den er. Eller hvad? Har jeg vidst, den var lille? Hvad fanden skal jeg bruge den her til? Hvad har jeg tænkt? Jeg har jo siddet og set den på nettet og tænkt, dig der. Dig kan jeg ikke leve uden. Men er det for... Ej, det ved jeg fandme ikke. Hvad har jeg tænkt med den her? Hvis man lige skulle sige en lille tomat. Skylle den. Jeg ved det ikke. Okay, nummer 4 pakke. Det er sådan en lang krabat her. Lad os lige prøve. Fuck, den er tapet, den her. Den er jo skidesmart. Men hvad fanden skal jeg bruge den til? Det er jo sådan en, hvis du skal grab noget nede i din gryde. Så holder du lige fast, og så væsken siver af. Kan I se? Skidesmart. Men hvad fanden grabber jeg nede i en gryde? Falafler måske. Hvis man frityresteger falafler. Lige bup. Og så psh, psh, psh. Og så har jeg fået den i sølv, så det ligner ikke sådan noget wish-pish. Wish-pish. Ej, jeg spyttede voldsomt der. Ej, undskyld. Men det er sgu da smart. Genialt. Hvis der er noget, man frityresteger, og man lige skal grab det, og så holder man lige fast, tror jeg. Det er det, jeg måske har tænkt. Så siger væden ud. Genialt. 1, 2, 3, 4. 5. pakke her. Den er ret hård. Okay, bring it, motherfucker. Mama Kuga. Ej, den er grøn. Jeg har fandme ikke bestilt noget grønt her. Nå ja. Og det her, det tror jeg sikkert, det bare er en helt almindelig saks. Det er det ikke, kan jeg så love jer for. Det er en 4-dobbel og en 5'er-saks. Hvad hedder sådan noget? Man holder faktisk mega godt ved den, har mega godt greb. Og så hvis man fx har sådan nogle forårsløg eller persille eller et eller andet, så er der ligesom 5 saks inde i en saks. Og så kan man chop det, og så kommer der en masse små stykker i. Det er fandme også smart, var. Den er jeg glad for. Skal vi tage en big ass motherfucker. Jeg kan simpelthen ikke, jeg er så træt af, jeg ikke. Der er en ting, jeg ikke kan finde. Og jeg har kigget på den, og den har lagt på mit bord, for jeg skulle huske at filme den. Og nu kan jeg ikke finde den, for jeg ved nemlig, hvad der var i. Jeg kunne mærke det. Jeg fandt den. Den skal I glæde jer til. Det er noget, jeg har købt til min kæreste. Det har ikke noget med køkkenet at gøre. Men det, jeg håber, det bliver en lifesaver, det her. Den gemmer vi lige på hylden her til bagefter den her store en. Så tager vi den store her, og så tager vi den lille. Jeg tror heller ikke, det her er noget med køkkenet at gøre, men jeg tror, det er noget, der er pissesmart. Det er en toilettaske. Ved eftertanke ved jeg godt, hvorfor jeg har taget hvid. Det er for, at den er flottest. Men nu tænker jeg, hvorfor har jeg taget hvid? Fordi den bliver bare beskidt så hurtigt. Toilettasker, de har bare en tendens til at blive beskidte. Men det her, det er simpelthen en fold
Nå, sådan her. Jeg trængte til en ny toilettaske, så jeg har købt den her toilettaske her. Og den havde en masse rum, og det tænkte jeg, det var mega fedt. Her har den bare et stort rum her i siden, ligesom på en skoletaske, eller hvad man siger. Herover har den et lille rum. Nu kan jeg jo ikke helt huske, hvordan den er indeni. Og hvis den gad at lyne op, så kunne det bare være rigtig fedt. Her har den nemlig et rum til make-up-pensler, synes jeg, jeg husker fra billedet. Så er der lige sådan fire små lommer her, og så kan de holdes fast der. Og så kan man have make-up-penslen herude i siden i deres egen lille rum. Mega smart. Så har vi det store rum, og det er også smart, fordi det kan man hænge, hvis nu man er, for eksempel nu har jeg lige en krog her. Bum. Så er der en masse små rum. Og det tænker jeg, det er super fedt. Når man krogen for eksempel, det vil jeg sige, som jeg bare glemte. Så kan man jo hænge den på kroge på hotelværelser. Hænger den bare der, og så ser den fin ud. Ej, men det fede er, at der er en masse små rum. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men der er ligesom det store rum, og så er der en masse små, der er seks små rum heroppe bagved, og to rum herude i siden, og en masse plads heroppe. Det er faktisk en meget, meget, altså jeg kan godt se, at kvaliteten er ikke on point, men til de basøer, jeg har givet for den, jeg har måske givet en halv triller eller et eller andet, så tænker jeg faktisk, at den er okay. Det er sgu da en sød lille toilettaske. Og så kommer vi til den lille søde ting her, og den har jeg glædet mig til. Det var den sidste pakke, jeg fik, og jeg fik den her for en uge siden, og jeg tænkte, for jeg har ret sikker på, at jeg har 14 pakker i min pose, og så kom den her ind ad døren, og så var jeg like. Hvad sker der her? Ej, der er mange i. Jeg troede kun, jeg havde bestilt én. Nå, men det, jeg har bestilt, det er... Hvad hedder sådan noget egentlig? En snorke. Hvad hedder noget, når man ikke snorker? En snorke minimerer. Det er en næsedims. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men dem har jeg simpelthen købt til min kæreste, fordi han snorker ikke særlig meget. Det gør han ikke. Men han snorker lidt, og især når han ligger på ryggen, og jeg får ikke min søvn. Og når jeg ikke får min søvn, så bliver jeg fucking irriteret. Jeg bliver hissig. Jeg bliver et monster. Så derfor har jeg købt dem her, fordi vi har gjort alt. Vi har også en ananasplante inde ved siden af sengen. Og jeg har købt en stor hovedpude, så en rigtig dyr memory scum hovedpude, som er sindssygt høj, fordi jeg tænker, når man kommer højere op med hovedet, jo mindre snorker man. Og nu er det her så sidste påfund, jeg har lavet. Dem skal han stikke op i næsen. Duk! Og så skulle han åbenbart kunne trække vejret bedre. Fedest! Det håber jeg fandme, det virker. Og der er så åbenbart, der er fire i sådan en pakke her. Nå, hvor nice. Pisse fedt. Men det var simpelthen alt for de første wish-ting, jeg har købt. Håber, I kan lide videoen. Smid en like, hvis I kunne. Og nu, hvis I har lyst til det, husk, at jeg filmer lige om lidt, så filmer jeg en part 2 med alle de andre gaver. Ikke gaver, ting jeg selv har købt. Yes, men det føles som gaver, fordi man har lykkeligt glemt det nærmest. Smid et like, hvis I kunne lide den. Abonner, hvis I har lyst til det. Og så er der også mulighed for at følge mig på sociale medier. Jeg hedder Cecilia Lexmar. Og så er det ganske, hvad jeg vil sige. Jeg håber at ses på den anden side, eller bare i min næste video. Hej!